Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så skal vi spille Roblox. Og det spil vi skal spille inde i Roblox, det er Grow a Garden. Jeg har allerede spillet det rimelig meget før. Nu skal vi ind og spille det. Og jeg har filmet faktisk. Eller jeg har glemt at slå lyden fra. Kan man ikke kunne høre min stemme. Så men det jeg skulle til at sige var det der honning noget, hvis jeg allerede godt ved det. Sådan mand. Og nu skal jeg ind og købe et biæg. Så jeg kan få en lille bistatue. Koster 18. Men det noget koster 2, please. Okay. Men den koster 18. Okay, alle sammen. Okay. Men der har i hvert fald lige været binat. Og det skulle jeg så set have været igennem. Men nu skal jeg lige have mit biæg. 4 timer. Okay. Jeg skal nok filme, når det knækker. Eller når det er radieret op. Som jeg sagde i sidste video. Lene stoppede den, som jeg ikke kan. Hvis den her video får 30 likes, så sælger jeg den her Dragon Fruit. Okay, jeg tager jer derude. Okay. Men nu skal jeg finde, jeg havde nemlig en til, tror jeg det var. Jeg håber, at de liker og subscriber. Forresten, jeg var også lige med i en andens video. Han hedder Sigma Boy Silas. Med Z, Silas med Z. Okay. Så også lige shoutout til ham. Så så spiller vi jo Grow a Garden. Men det har jeg allerede sagt før. Men okay, men han er lidt sindssyg ham der. Det er sygt. Lige at tale med, hvad hedder han? Det ved jeg ikke. Gulerod. Strawberry. Også jordbær. Blåbær. Tulipaner. Tomater. Korn. Også nogle mærkelige tulipaner. Watermelons. Det er også kendt som vandmelon. Og et græskar. Pumpkin. Æble. Bambus. Kokosnød. Cactus. Dragon fruit. Og så kendt som dragefrugt. Mango. Og så grape. Kakao har jeg. Og palæstina. Ej, okay. Sorry. Men jeg har også den. Jeg kan lige prøve at vise jer en stor frugt, jeg fik her i dag. Tidligere i dag. Jeg fik den her mega store en. Den er sindssygt stor. Og planten, det er, jeg kan lige gå ind i en anden space. Hvad er det? Hvad sker der, hvis man gør det? Bliver skærmen så større, eller hvad? Måske? Gå væk. Det her, det er rimelig sjovt at være heroppe. Og der er en bil, der lige kigger ind der. Så skal vi lige tage ud nogle ting. Udrøde nogle ting. Så jeg har ikke engang taget Dragon Fruit. Hvad er det der? Altså, er den færdig? Ja, jeg kan så tage den, eller hvad? Hvad er det? Nej, gå væk. Nej, gå væk. Nej, gå væk. Jeg gider ikke have den. Det skal ellers i sidste. Men det her, det er den der. Jeg kan ikke helt nå det op. Og det her, det er Coco. Den her, det er Coco. Du kommer, synes det ikke. Nej, gå væk. Jeg er så stor. Oh my god. Hvad var det lige, jeg fik der? Var det større mangoen før? Det skal jeg lige nå se. Jeg synes, det var så lille. Det mener du ikke. Jeg synes det. Oh my god, men det her, det er i hvert fald kokomælk. Okay. Jeg skal vise, at det er den største kokomælk, jeg nogensinde har fået. Eller koko. Det. Kan man se det? Det er kakao, frugter. Your shop has been released. Hvilken shop er det? Den her shop. Lad os da gå ind i det. Så lad os da lige gå ind. Okay, så hvad? Tog jeg den lige? Gå back to scene, mand. Nu går jeg. Tog jeg den der moonlight ting? Det er ikke moonlight mere. Jeg har faktisk en moonlight æble. Se. Nej, det er ikke moonlight. Nej, der er ikke nat mere. Spillet er rimelig langt, måske en måned eller sådan noget. Og der er en lille bil, der siger kuk. Astrid Krupp. Jeg lige skriver hej. Hallo, hvor er du henne? Astrid Lindgren. Astrid Krupp. Hej, så. Nå, men
det var bare lige lidt for Go Garden. Og ja, det var alt for den her video. Goodbye, adios amigos, farvel.